bliver folk ikke stresset af det der? Tiden er en faktor i livet, også når du er til psykolog. Maxi Denius, er han ny? Ja. Er der ikke et ord om, hvad han døjer med? Ja. Har du googlet ham? Ja, den eneste Maxi Denius, jeg kan finde, døde i et biluheld for 5 år siden. Fortæl mig, hvorfor du er kommet. Jeg vil gerne forsvinde. Det skal være som om, at jeg aldrig har været her. Forstår? Hvorfor vil du ikke være her? Nogle liv er ikke værd at leve. Nogle liv skulle aldrig have været sat i verden. Jeg skal nok rydde op. Du kunne forhindre det, ikke? Og det er en dårlig handel. Der er ikke så mange skænderier med en tallerken. Ja, det vi ved på nuværende tidspunkt, det er, at kvinden er blevet myrdet. Og her i Sverige er der også blevet skrevet en besked på væggen, som i Trondheim, med ordlyden: jeg falder ned i ensomhedens uendelige dyb. Der er ingen til at gribe. Jeg falder ned i ensomhedens uendelige dyb. Skal vi sige, du har en halv time? Jeg fejler jo et eller andet. Hvis du kan redde mig, så går du fri. Tiden er en faktor i livet. Også når man er til psykolog.